Hej og velkommen tilbage til Darkstorm Dust Dansk Skole Minecraft. Det regner, jeg har fået levels, jeg har købt en bue, jeg har da enchantet en lille smule. Men det kan godt lige blive lidt bedre, så jeg tænkte, jeg vil lige vise noget sjovt her. Hvis jeg sætter en kraft 4 på, men kraft 4 ikke, så bliver det en kraft 5 bue. Ups. Åh. Min arbejde gik i stykker. Nå, den havde jeg ikke lige forventet, så jeg må lige lave en ny. Det er hvad der sker. Som I kan se, så har jeg samlet nogle flere ting. Jeg har lavet nogle flere pile, jeg har lavet nogle stiger. Hvorfor har du lavet stiger? Jeg har lavet stiger, fordi at når vi skal dræbe enderdragen, så skal vi højst sandsynligt op nogle lidt irriterende steder. Kan jeg sove igennem regnen måske? Nej, det er ikke nat. Og derfor er det relativt vigtigt. Jeg siger relativt. Rimelig vigtigt, at vi kan komme derop, fordi vi skal lige have flamme på, fordi det er meget rart. Det kan vi ikke længere, fordi den har lavet power mere. Og for en god punch. Ja, det er en okay bue. Ikke god bue, men okay bue. Vi bytter lige den her ud. Den her får vi ikke brug for. Jeg skal sortere lidt i, hvad det ting jeg har. Og så går vi ned og dræber dragen. Dragen i sig selv er... den kan være både let og svær, alt efter hvor heldig du er. Hvis det går godt, så kan jeg sørge for, at jeg ikke engang behøver at skulle smadre tingene deroppe, fordi så... jeg har glemt at smide. Det rører jeg herind. Og det kan du også. Den rører den, det rører den, det rører den, og... jeg er ikke sikker på, at jeg har brug for dig. Så du er min bedste, så der lægger jeg der, så tager vi den her i stedet for, fordi... jeg vil ikke miste den der, for en sikkerheds skyld. Man kan godt blive slået ud af verden her. Nå. Pyt. Gider du lige. Vi er ved at nå inden på det hele her. Vi skal have slået enderdragen ihjel. Og jeg tror, jeg venter med at plapre mere løs, før jeg er derovre. Så vi ses om lidt. Jeg er lige lidt midlertidigt tilbage, bare for at vise, at det er så meget hyggeligt, når man bare kommer sådan løbende her igennem sneen. Fordi... så kan man se lysene der stille og roligt ude, sneen der daler stille og roligt ned. Mens man sidder her og har det mega varmt, fordi det snart er sommer. Så det var bare det. Jeg synes lige, jeg skulle rante den. Hey! Så ankommer vi til byen. Sovet i sengen, så spawnpointet er sat. Vi bevæger os nedad. Dudley 2. Dudley den anden. Hvad hedder det? Får Dudley et barn? Det kan jeg ikke huske. Men der er den anden, han passer på byen oppe, og jeg smutter ned, og så ses vi dernede. Solen skinner, ny dag, perfekt dag til afslutningen. Ses om lidt. Så er vi her. Det er jo meget godt markeret med vejen her. Det er på tide at komme ind og få fikset det her, men jeg drikker lige en lille hastighedselixir. Så kan jeg løbe lidt hurtigere. Enderdragen er lidt spøjs, fordi den har en masse tårne oppe. Det kan jeg fortælle mens. Som der har nogle krystaller oppe i toppen. Der heler den. Lyset sig selv, det simpelthen giver den liv tilbage. Og det er jo ikke specielt godt, fordi vi vil gerne have, at den ikke har noget liv tilbage. Hvis den ikke har noget liv tilbage, så betyder den er død, og så har vi vundet. Og så letter det, og som I kan se deroppe, så er de der mega irriterende, fordi de render rundt der. Og jeg skal passe på, at jeg ikke glår på Enderman, fordi så står de på mig. Gå væk. Jeg har ikke tid til det her. Jeg skal dræbe en enderdrag. Nogle gange kan I se, så flyver han også ned. Den, hun, er nu den, den. Au! Au. Flyver den også nedad. For at slå på en. Og det kan jeg endnu mindre lide. Som er nu for eksempel. Ja, man kan nu. Så man kan faktisk vinde, selvom man ikke... ikke kigge på hende, men ellers så kan du skyde dem. Problemet er, at hvis du rammer dem, så siger de bum. Det er en god nyhed til gengæld. Hvis den er i gang med at hele. Hvis dragen er i gang med at hele undervejs. Au! Lad os gå på mig! Jeg har ikke bedt dig om noget, men gå væk! Metoden, jeg bruger her, blev faktisk også brugt af mine børn i skolen. Ups. Ah, hvis jeg kan ramme den, mens den bliver healet, så giver den ekstra skade.
skal undgå det, der lilla i stads, fordi det er giftigt. Det har jeg ikke lyst til at være i. Au. Okay. Jeg kan også bare skyde dragen i sig selv. Wee. Hvis jeg kan ramme. Wow, jeg er dårlig til det her. Ah. Så jeg håber på, at flammen vil gøre noget. Det burde den gerne. Au. Nej, gå væk. Au. Det er lille stads, det er virkelig klamt. Heal op. Yeah. Men som I kan se, så blænder man også ramt af det der stas, og det er de heller ikke specielt glade for, så det er altid noget. Kære se mig. Gå væk. Au. Au, au, au. Lilla stas, lilla stas, lilla stas. Gå væk, lilla stas. Nej, må mere tid. Jeg kan have, den kommer herned med ofte, sådan så jeg kan blive ved det her, og dermed så dør den stille og roligt. Og indtil da, så skal jeg have gjort noget ved dem der. Hvis jeg... Oh, jeg skal øve mig. Au. Au, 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 au. Så er det den her. Au, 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 au. Aue. Gå væk. Ja, jeg skal virkelig øve mig noget mere. Jeg har spillet for meget andre spil i stedet for. Nå, ved du hvad, vi må gøre den besværlig. Se, der er et trick her med, at man også kan... Åh, jeg skal passe, virkelig passe på, at jeg ikke... Upsies. Problemet er, når jeg kommer herop og banker på den her, så siger den bum. Og eksploderer. Det bryder jeg mig ikke om. Jeg bryder mig slet ikke om, hvis jeg falder ned herfra. Jeg ved ikke, hvis jeg ikke falder ned i nærheden af stigen. Det er lidt vigtigt. Og dragen er rigtig god til at skubbe ind ned. Så det vil jeg helst gerne undgå. Hvis jeg kunne. Der var en mere, der røg. Og der er en mere der. Ah, kom nu. Nej, drage. Der må være. Jeg er bare ikke gerne med at dræbe din hele ting. Åh, oh, gud. Det er det. Åh, oh, jeg er da ikke lige den bedste til det her, hva? Nå, så gør vi en smarte. Whoopsies. Op igen. Nu drager han også næsten fuld liv igen. Ja. Okay, det er ikke godt der. Jeg er fanget, og... Dragen er dernede. Hvis den rammer mig, så dør jeg. Farvel. Åh, mine støvler. Jeg redder støvlerne. Nu løber jeg lidt over, fordi jeg skal lige regenerere noget liv. Mit største problem er, at jeg kan ikke rigtig komme ud nogen steder fra... Ah, for pokker. Nej. Se, jeg har ikke noget imod, at de kommer ind i den der lille energi, så dør de. Nå, hvis du sidder og lander ind i midten, så behøver jeg ikke... Okay, jeg kommer lige til at tage spil til side. Jeg er tilbage, når det er... I det mindste i hvert fald lige at give den lidt mere skade, og så få dem lige forskudt de resterende huller, eller krystaller, i smadret. Så ses om et øjeblik. Nej, gå væk. Ses om lidt. Okay, vi er tilbage. Det hjælper åbenbart at kravle op af dem der, men jeg var nødt til at løbe lidt væk, fordi liv. Mad. Så, åh nej, drage kommer. Drage kommer, drage kommer, drage kommer, drage kommer. Gå væk, gå væk. Ja, dragen er mig ikke specielt glad for, at jeg har fjernet næsten alle mine krystaller. Det eneste, jeg ikke lige kan få fat på, det er... Åh, gud. Ja, her er så mit andet problem. Enderman. Der bliver ved med at blive generet over, jeg glor på. Jeg skulle have taget vand med. Der er trick med at tage vand. Ah, gå væk, gå væk, gå væk, gå væk, gå væk. Vandspand og sætter den på jorden, fordi Enderman kan ikke tåle vand. De er ligesom små børn, de kan ikke tåle at komme i bad. Ah, ah, ah. Okay, undskyld. Dårlig joke, dårlig joke, dårlig joke, dårlig joke. Det er bare en joke. Slap af. Au, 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 au. Og derfor har jeg brug for liv. Åh,
Lidt vidt, bum bum. Hvis jeg kan lokke dig til at flyve væk fra den her krystal til gengæld. Så bliver jeg noget så glad. Ah. Ah, Thomas. Kom nu. Den var åbenbart også lidt træt af den her leg. Det var jeg åbenbart ikke næste, var. Men hey, et stykke stod enddrag. Der er masser af XP. Og det her dejlige æg. Jeg kan ikke komme ind og have noget. Der er et trick. Sådan der. Så kan I teleportere derover. Hvis jeg kan lige få fat i en af dem her. Jeg kunne ikke lige få fat i den der. Kan I få fat i den her? Ja, sådan. Fordi normalt så skal man have et eller andet til at skubbe den med. Så det er et stempel for eksempel, man kan gøre det med. Eller også kan man gøre det ligesom når man... det er meget XP det her. Som når man gerne vil have grus hurtigt. Og ved det ovenover. Man kan nemlig bare grave. Den er ligesom sand og grus, så er den bestemt af tyngdekraft. Den falder ned. Og ligesom sand og grus, når de falder ned på noget så dejligt som en fakkel, så går de i stykker. Bum. Vi har drageæg. Nu er det så til gengæld sådan, at officielt, går lige herop, så ikke lige, så er der faktisk mere at lave her. Man kan gå igennem en masse små portaler, som jeg lige skal finde eller andet, så de plejer at være ude yderkanten. Og så kan man lede efter en elytra og andbyerne og alt den slags. Men mit mål med den her serie er godt og vel afsluttet. Kan jeg overhovedet finde nogen? Hvad er det næste, du hørte den lyd? Og jeg forresten, jeg beklager lidt, hvis I kunne høre alt muligt stemmer og larm sidste gang. Det er ved at være rimelig varmt i min lejlighed, så jeg havde åbent vinduer. Og ja, nu er det lukket, så nu burde der var en, som I ikke ser, den er herovre. Problemet med den der er, at den er kun en høj, så den kan man ikke bare sådan lige komme igennem. Med mindre man har et eller andet, der på magisk vis kunne flytte en. Hvad kunne på magisk vis flytte en, som der kunne være masser af at få her i? Det ved jeg ikke. Hvad med din... Hej, Grimmer, Jan. Hvad med dig? Og dig? Og dig? Hvad med jer? Hvad har I nogle gaver til mig? Har I nogle gaver til mig? Gaver til mig? Gaver til mig? Gaver? Gaver? Gaver til mig? Gaver til mig? Kom nu, dø og giv mig jeres gaver. Det var en. Det var to. Du troede, du skulle få mig. Det var tre. Ender pearls. Enderperlerne i sig selv kan nemlig teleportere en igennem det her. Der var ikke en, så var fjendt, det var nej. Så, nu graver jeg mig lige en hurtig en op, og så viser jeg i hvert fald lige, hvor det er, man kommer hen. Og så tror jeg, at det må være det for. Hvis den her kan ikke... Nej, jeg tror lige, jeg kiggede på. Jeg har ikke lyst til at slås. Jeg har lige dræbt deres drage, så jeg har ikke lyst til at begynde alt muligt andet gøjl. Den er godt nok værd. Den er da placeret et super nederen sted, hva'? Kom så, please sig, jeg har nok i det mindste. Jeg tror ikke engang, jeg har nok. 4, 3, 2, 1. Jeg tror godt, det er noget herfra. Vi prøver i hvert fald lige at se, hvis man kan tage enderpearl igennem den der. Au. Jeg havde ikke nok. Jeg er tilbage igen om et øjeblik. Okay, jeg er tilbage nu, og jeg har sat den der. Og så satser vi på, at jeg godt kramte den derind. Hvis ikke, så lander jeg for... Ja, jeg kom igennem. Ja. Herinde der kan man finde de her forskellige crossroads, hvis du smadrer ned, så den her, så falder de alle sammen. De er rimelig sjove, de kan teleportere dig tilfældige steder, når de er kogt og den slags. Du kan også gro dem, hvis du kan finde nogle af dem her. Tada! Så har du blomsterne. Dem kan du ikke få, hvis du gør... Ah, for pokker dig! Gå væk! Kremer og fjender! Jeg har ikke bedt om jeres mening, jeg har ikke bedt om jeres hjælp. Ja, det beder om, at jeg ikke går væk.
Men som I kan se, så er indbyggerne ikke specielt glade, så jeg tror, jeg har tænkt mig at bevæge mig derop, og så i hvert fald hjemme igen. Ellers så gælder det om at udforske hele det område. Åh ja, det kan vel lige så godt øjeblik. Ja, hvis jeg siger locate, så kan jeg sige end city. Så kan vi se lige, hvor langt væk vi er fra den. 600 blokke væk. Det er ikke så slemt normalt, men det normalt, så skal du... Normalt så skal du udforske rimelig langt og rimelig meget rundt, fordi der er ikke en lige vej. Hver eneste af de her steder, de er øer. Og hver eneste af de her øer, de er så dejligt besværlige, at der er tomrum nede under dem. Og hvis du falder ned i tomrummet, så dør du. Og alle dine ting, som du har på dig, de går tabt. Medmindre du har en dejlig simpel kode på, der gør, at du beholder dine ting. Det hedder... Ved du hvad, pyt, vi gør lige her. Game rule. Keep inventory. Sætter du til true, som betyder sandt. Bum. Nu betyder det, at selv hvis jeg er døde, så vil jeg beholde alt, hvad der var i mit... inventar, undtagen min hakke, som nu... Nå, ja, jeg vil gerne det op. For jeg vil gerne hjem af, og det vil jeg gerne gøre legitimt. Vi kan lige lade tingene være her. Legitimt betyder uden snyd. I et tilfælde, I ikke lige vidste det. Så, boink, au. Og så vil jeg gerne... derovre, det gør vi også bare med Ender Pearl. Boink! Den teleporterer en, men den giver også en skade for det meste, hvis det er, at den rammer ind på en side. Og så falder du også ned. Nå, men der falder stadig XP ned fra himlen. Ha! XP fra himlen! Jeg tror, at jeg smutter igennem portalen her. Og ja, sådan er det jo. Så kan I se, så kommer der en masse rulletekster her. De er en... ja... lidt ligesom i slutningen af filmen. Der er ikke rigtig nogen, der gider at se på dem. Men det er også heldigt, at... det sætter mit rigtige navn. Ja, det er så ikke mit rigtige navn, men jeg pokker. Pyt med det. Den må I selv finde ud af, hvad resten er. Jeg trykker bare skip. Så vi ses på den anden side der. Come on!